Hej Peter. Ja, hej Peter. Tak fordi du vil være med i min podcast om hverdagsmeteorologi. Ja, men vi laver meteorologi til hverdagen, så det må vi kunne sige et eller andet om. Ja, det kan være absolut. Peter, dig har jeg jo bedt om at deltage, fordi du har en stor plads i mit hjerte. Jeg spørger jo alle folk, jeg har inde her, om hvad er det, der har trigget jer til at interessere jer for meteorologi. Og du var engang min sensor. Ja, og det kan du nok ikke huske, men du talte så pænt om den rapport, jeg havde skrevet, at jeg tænkte, okay, det her det er så åbenbart det, jeg kan finde ud af. Så her, der vil jeg gerne blive. Så du er en af dem, der har været med til at få mig til at fastholde mit liv i meteorologiverdenen. Man kan få skyld for meget. Ja, tak for det. Men udover det, Peter, vil du så ikke lige introducere dig selv og fortælle lidt om din historie? Hvordan er du blevet meteorolog? Hvad er det, der har inspireret dig? Hvad har været din trigger-oplevelse? Jamen, jeg gik ud på DTU direkte fra gymnasiet og tænkte, at jeg skulle være kemiingeniør. Jeg var sådan rimelig god til kemi. Men dengang jeg rodede jo også lidt med biler og sådan noget. Så det blev sådan noget lidt mere maskiningeniøragtigt. Og så en gang, så var der udflugt op på stålvalseværket. Og der så vi de der kæmpe store stålslabs blive vælset. Og det, jeg må indrømme, jeg var dybt fascineret af det der, at man bare kunne tage sådan en slab på 30 ton, så køre igennem vælsestolen og rulle den ud som et stykke pizzadej. Så det tænkte jeg, det gider jeg godt. Det ser sjovt ud. Så jeg begyndte simpelthen at tage alle kurser ned på metallærer. Og der var nogle rigtig gode lærer, jeg synes jeg. Det var sådan noget som Møde Thorsen og Vagn Buchfeldt og Torben Kjær og sådan også nogle gamle professor Langer. Så de kunne være med til at forme et ungt menneske. Og det blev så det, og ja, så i sommer, så spurgte Thorsten, hvad skal du lave i sommerferien? Jamen, jeg skal arbejde på et plejehjem. På et plejehjem! Ingeniører skal der ikke arbejde på et plejehjem, og så blev jeg skilt lidt ud, og så tog han telefonen, og så ringede han ud til industrihatteriet og spurgte, om ikke de kunne bruge en ung mand derude i sommerferien. Det kunne de godt, så kom jeg derud. Altså. Ja, det første år, så skilte jeg en vakuumovn ad, og rensede den og satte den sammen igen. Så havde man jo prøvet det. Og virkede den så, eller stod du den kørte. Jeg tror, den kører stadigvæk. Meget bekendt, så står den i Katar i dag. Så den måtte have fået samlet den igen. Ja, men du endte jo så på hatteriet, efter du var færdig med at læse. Ja, men det var hvad der skete. De havde mulighed for at tilbyde mig et erhvervsforskningsprojekt i noget, der var interessant. Det var industriel anvendelse af laseroverfladebehandling. Og det var super spændende. Lynhurtig meteorologi. Altså man varmer ting op og køler det af i en forfærdelig fart. Ja. Får utrolig spændende strukturer og kan lave meget interessante ting. Overfladeobligering, spændende strukturer og alt sådan noget. Det er et problem med det, at du har en punktformet kilde, som så skal behandle en flade. Det tager så noget tid. Og det du grundlæggende gør, det er, at du tilfører varme til overfladen. Til det bruger du et meget kostbart og stort stykke apparatur. Ja. Så for økonomi i det, der skal også være økonomi i tingene. Sådan er det. Det er jo resulteret i, at konklusionen på mit projekt var, at det her, det var super spændende, og det blev nok svært at tjene penge på. I hvert fald i Danmark. Og jeg tror stadig, det var den rigtige konklusion for dem, der har forsøgt sidenhen.
det er lukket igen. Så, Okay. så det var sådan, det gik. Men så viste jeg, at der var mange andre spændende ting, der skulle laves på sådan et hærderi, så jeg blev hængende derude. Jeg har været der i 34 år. Og vi hærdet alt muligt spændende. Lige fra helt simple ting, som en dåseåbner, til små referencer, der kan sidde på en Mars rover. Altså lige, det spænder utroligt vidt. Jeg synes, jeg havde verdens bedste job, fordi jeg plejede at sige, jamen altså, hvis man synes, at det var lidt kedeligt, det med, at dagen var gået med, så kunne man bare ud og kigge på, hvad der var kommet ind, og så kunne man se på de dele, der var kommet ind til varmebehandling, og så se på dem og sige, det her, det var jo nok smart, eller også kunne man sige, jeg tror, jeg kan ringe til den her mand og hjælpe ham. Det er også meget tilfredsstillende. Så der er rigtig rig mulighed for at lave nogle ting, som giver stor tilfredsstillelse i dagligdagen. Ja. Det var ligesom det, som det kom ud af. Det at hærde stål, det kræver jo også, at man har noget indsigt i, hvad de forskellige legeringselementer, der indgår i hærdbart stål, de gør, og hvordan man så skal hærde og efterfølgende varmebehandle for at give det de optimale egenskaber. Ja, men så meget andet her i verden, så starter det typisk med, at man bare gør det, og så bliver man nødt til at gøre sig lidt klogere på det, for at ligesom forstå, hvad der foregår, og så må man øve sig lidt, og så kan det blive til noget. Varmebehandling, det er jo fuldstændig grundlæggende for alt. Det plejer at sige, uden varmebehandling, ingen produktion. Så synes folk, at hvis du skal save et stykke træ, så skal du bruge en sav og en hammer og måske et stemmejern, og det er alt sammen varmebehandlet for at få de egenskaber, der skal til, for at det virker. Og hvis ikke, jamen, så er du tilbage til at plante gulerødder med en pind. Og det bliver til, hvad det bliver. Peter, nu er det her jo en meteorologi-podcast, og jeg kunne godt tænke mig, at vi prøver at grave lidt dybden i noget meteorologiverden. Og jeg har jo også rodet noget med de her forskellige legeringselementer og deres egenskaber. Ja. Så jeg tænker, skal vi ikke lige prøve at rende dem igennem, sådan de typiske legeringselementer, man bruger i hærdbart stål? Hvorfor de er der, og hvad det så betyder for hærdbarhed, eller altså gør det nemmere, gør det sværere? Jo, så kan vi jo starte med nummer 1, 2 og 3. Ja. Og det er kulstof. Yes. Og hvorfor siger han så, at det er nummer 1, 2 og 3? Jamen det er fordi, nummer 1, så er det, som danner martensitten, som er det, som man gerne vil opnå, når man hærder. Men nummer 2, så er det, der stabiliserer austenitten, som gør, at den kan underafkøle, så vi kan danne martensitten. Og nummer 3, så er det, der giver karbiderne, som giver hårde stik inde i stålet. Så det er simpelthen det vigtigste legeringselement i stål, det er kulstof. Når man varmebehandler. Ja. Og man kan sige, at det er jo kulstof, det er jo meget simpelt. Det er jo det, som vi også har lavet af, og alt muligt organisk materiale. Men det kan lave altså nærmest mirakler, når det kommer ind i et stålgitter. Og kan gøre alt det der. Ikke? Og når jeg holder foredrag, så plejer jeg at sige til de unge mennesker, at her er et jernkulstofdiagram. Jeg kan ikke se et foredrag med mig, men der er et jernkulstofdiagram. Så plejer jeg at sige til dem, og sådan et bør man jo have hængende i soveværelse, så man kan kigge på det, inden man går i seng, og om morgenen, når man vågner igen. Fordi det er hele grundlaget for civilisation. Ja. Hvis vi sådan kigger på nummer 4, så tænker jeg, vi skal måske over i noget krom. Ja, krom er en rigtig god en, fordi den øger også hærdbarheden, og jamen, så har den mange andre spændende egenskaber. Hvis der er nok af den, så kan den også passivere overfladen og gøre ting rustfri eller rusttræge. Ja. Og det er jo også en meget vigtig egenskab. Og så er det også et metal, der er til at få fat i.
hvilket jo også er lidt vigtigt. Der er forskellige sjældenheder for metaller i verden, ikke? Men krom er et af dem, der er til at få fat i. Ja. Så det er jo et vigtigt legeringselement. Man ser på sådan et stål, sejhærdningsstål, så er de næsten alle sammen kromlegeret, ikke? Der er lige mellem 1 og 2% i for lige at gøre dem hærdbare, sådan i passende mængde, ikke? Det samme gælder for indsætningsstål, altså stål, hvor man har tænkt sig at putte noget kulstof ind i overfladen, for at kunne gøre dem ekstra hårde i overfladen. Jamen, der ligger også mellem 1 og 2% krom i indsætningsstål. Så det er tilsat i passende mængder, ikke? Man udvinder det sammen med jern, og så får man sådan en jernkrom med moderlegering, som man kan blande i, og på den måde øge kromindholdet i en stål. Og hvis man nu kommer noget mere i sådan en 10-12%, så får man jo også primærkarbider. Ja. Altså det krom elsker kulstof. Så hvis det kan komme afsted med det, jamen så vil det danne karbider. Ja. Det vil danne karbider før jernet danner karbider, så det vil simpelthen det vil ekstra gerne binde sig med kulstof og lave kromkarbider. Det udnytter man jo også. Kromkarbider er rigtig dejligt hårde, og det kan man få som sådan, man kan sige, småsten i betongen eller grus i maskineriet. Eller det kan simpelthen komme ind i stålet og ligge der og være små hårde øer, som gør, at slidbestandigheden af materialet øges. Og nogle af de klassiske værktøjsstål, de udnytter det. Det er sådan noget som 1.2379, 1.2080, eller som de tit bliver kaldt herhjemme, sværker 21 og sværker 3. De er tilsat så meget krom og så meget kulstof, at de danner en stor volumen af en del af kromkarbider. Ja, og de ligger som regel i nogle store klumper. Jamen, der sker det, at de størkner som sådan et karbidnetværk, når stålet størkner, og så når det bliver varmebearbejdet, smedet og valset og sådan noget, så knækker det op, så ligger de der sådan klodser af karbider inde i strukturen. Man kan tit se, ligesom, hvor det kommer fra, de ligger i sådan nogle strøg. Ja. Der ligger der. Når man så giver sig til at slide på overfladen, så slider man stålet væk, og på et tidspunkt så fritlægger man siderne af nogle af de der meget hårde karbider, og så bliver det dem, der skal slides, og så går det langsomt slides. Det er det, man kalder slidstæft. Ja. Og når vi er på karbider, så hvis du har rigtig mange i, eller når har du meget krom i, så kan du have det, jeg kalder primære karbider, som ikke opløses, når du varmebehandler. Ja, eller de kan blive så store, at de kun bliver delvist opløst. Altså, der bliver opløst lidt af dem, ikke? Men der bliver meget, det kan komme til at være en hel masse tilbage. Ja. Og de bliver så liggende, ikke? Og dem, der bliver opløst, jamen, de vil jo så, når vi kommer ned på stuetemperatur igen, have en drivende kraft for at skille ud igen. Og de vil så typisk ikke være så mobile, så de vil skille ud i mange positioner. Så meget små karbider. Hvilket vil give en styrkende effekt i materialet. Det er det, som hvis man ser på en anløbningsdiagram, kaldes sekundær hårdheden, at når vi kommer op på en vis temperatur, så begynder hårdheden faktisk at stige. Selvom alle erfaringer siger, at hårdheden bliver mindre og mindre, jo mere man anløber det her, der stål. Så har vi de her sekundære hærdende materialer, som bliver hårde ved en temperatur på omkring 5 grader. Så har vi et andet materiale, man ofte kommer i værktøjsstål, det er molybdæn. Ja. Hvad er det molybdæn, det gør? Jamen, de gør faktisk mange af de samme ting, som kromen gør. Det øger hærdbarheden. Det vil gerne danne karbider. Men samtidig så har det en lille forunderlig hjælpeting på sejheden. Så derfor så er det rigtig godt at putte i, hvis sejhed er en ting, man gerne vil have. Hvis for eksempel man vil bruge det til som et varearbejdsstål,
hvor man får en masse spændinger, når man varmer op og køler af og varmer op. Men så tilsætter man typisk en hel del molybden for at få en varmsejhed, som gør, at det ikke danner revner, når at det bliver cyklet i temperatur. Ja. Og det er i størrelsesorden sådan 1% eller sådan noget, man så putter i. Men det bliver også brugt i f.eks. sejhætningsstål, sådan et helt almindeligt stål som 42 krom molybden 4. Der er 1% krom, og så er der så en 4% molybden i. Så man får en god gennemhærtbarhed af sådan et stål. Ja, og det er jo noget med, jeg mener, at molybden er det stof, du har tilsat, som mest påvirker perlitnæserne i et CCT-diagram, eller hvordan næserne de ligger. Ja. Så de giver dem bedst tid. Jamen, det er jo der, hvor det er en rigtig god ting at tilsætte til sejhætningsstål, hvor man gerne vil kunne tage store dimensioner og få en ensartet hårdhed hele vejen igennem. Ja. Det er præcis det, der kendetegner sejhætningsstål. Derfor så tilsætter man typisk noget molybden, ikke? Og de mest almindelige, det er 42,4 eller 34 krom nikkel molybden 6, ikke? Så man kan høre, så er der molybden i begge dele. Ja. Jamen, jeg har brugt det i mine yngre dage, der arbejder jeg med det der autohærdning af pulvermetallisk stål. Ja. Der blev opfundet sintringsovne, hvor der i kølezonen var forseret gas-gas-varmeveksler. Ja. Som man kunne køle med cirka 3 grader per sekund i kølezonen. Så fra 1120 grader, og så ind i 3 grader per sekund i afkøling. Mm. Men der var jo ikke legeringer, som var designet til at hærde ved de her afkølingsforhold. Mm. Så i stedet for, at man designede en ovn til de legeringer, der var, så måtte vi jo udvikle legeringer, der den anden vej rundt kunne autohærdes. Ja, en mulighed, og så ikke udnytte den. Ja. Og så et lille drøs molybden, det gjorde underværker. Ja, det gjorde det. Det var meget molybdenstyret. Ja, det er helt sikkert. Det vil have stor indflydelse. Ja. Men når du snakkede om perlitnæser, så kunne vi jo tage nogle af dem, som også har en stor indflydelse. Og det er jo sådan nogle som mangan for eksempel. Ja. Som også skubber rundt med vores næser. Altså den tid, man har til at køle af, uden at man begynder at få perlit, altså den der ligevægtstruktur, som stål naturligt vil få. Så hvis man tilsætter noget mangan, så øger man også hærbarheden. Det er også noget, man kender fra indsætningsstål, som 16 mangan krom 5 og sådan nogle stål. Der har man tilsat mangan til at øge hærbarheden. Ja. Mangan har jo også en sjov egenskab, hvis du kommer noget højere op, sådan en 8-12% eller mere, i Hatfield-stålsverdenen. Ja. Er det nogen, du kender? Det er de her overslidstærke stål. Når man kan sige, men altså, hvis man nu forsøger ondt, hvis noget Hatfield-stål og slår på det, jamen, så har det indbygget panserdannelse. Så klapper det øjeblikkeligt op til martensit og bliver til smadret hårdt. Så det laver panseret, når man slår på det. Yes. Det vil jo oprindeligt udnytte til udviklet til skiftespor. Fordi der, hvor det så blev påvirket allerhårdest, så slid som mindst. Ja. Ja, det er jo smart. Hvad har vi mere? Så har vi Wolfram. Bruger man jo også i specielt i high-speed-stål. Ja. Ja. Altså high-speed-stål blev oprindeligt præsenteret ved verdensudstillingen i Paris. Jeg kan huske det året, men det var sådan i starten af århundredet. Ja, 1903. 1903, ja. Ja, der udstillede Porsche også deres første elbil. Og det man ligesom udnyttede, det var, at de karbider, som Wolfram laver, de er meget temperaturstabile. Og de skiller ud. Og det vil sige, at man kunne holde hårdhed ved høj temperatur.
Altså det blev varmt, man kunne holde varmhårdighed. Og det gjorde så, at man kunne køre meget hurtigere på en drejebænk. Og det er jo high-speeden kommer af. Man kunne køre hurtigere. High-speed. Ja. Og så kunne man simpelthen krasse stål af hurtigere, og så øge produktiviteten. Yes. Det var ligesom det. Ja. Der er også nogle high-speed-stål, der har kobolt i sig. Hvad er det gør så? Kobolt i stål opfører sig på mange måder ligesom nikkel. Men det gør, at det forøger sejheden ganske gevaldigt. Og det er klart, at hvis man har et meget hårdt stål, jamen, så vil det være udsat for at få reduceret sejhed. Men så kunne man så tilsætte noget kobolt, og så på den måde vinde noget sejhed. Og på den måde kunne man få den her meget attråværdige kombination af høj hårdhed og høj sejhed. Hvis man kan få det, jamen, så er det jo rigtig godt, fordi så kan det tåle meget store kræfter. Ja. Men det kan også tåle dem pludseligt. Ja. For det er meget kedeligt, hvis man har noget, man siger, det her det er meget hårdt. Ja, men det knækker ligesom en tallerken på bål. Det er ligesom ikke noget ved. Hvis man så tilsætter det der kobolt, så bliver det sejt, der kan hoppe lidt rundt, før det knækker. Og så vinder man simpelthen noget sejt. Ja. Hvis vi sådan kigger inden for de sidste 30 år, så noget som vanadium er jo blevet populært specielt i pulverstål. Ja, det skyldes jo, at når man tilsætter store mængder vanadium, så bliver det ikke til at have med at gøre, når man støber det. Men hvis man så laver pulverstål, jamen, så støber man jo meget små kugler. Det kan man godt. Og så putter man dem sammen og maser dem sammen til en stor klump. Og så får man en stor klump, som indeholder meget vanadium. Og der udnytter man så, at vanadium nok er et af de allerhårdeste karbider, man kan lave. Det er simpelthen næsten dobbelt så hårdt som kromkarbid. Så det her er jo en enormt god slidsforbedrende effekt. Og så hvis man kan få vanadiumkarbider til at være jævnt fordelt i et materiale, så får man et materiale, som er meget slidstærkt. Og hvis man så kan lave dem rimelig runde, jamen så er der heller ikke rigtig nogen tendens til, at det modvirker på sejheden. Så sådan et stål, der er fyldt med en hel masse der er ikke nogen kærv, der altså ikke. Rimelig runde karbider, jamen det får utrolig god slidstyrke, og det får også en god effekt imod påklæbning. Så man kan sige, hvis man arbejder med meget højt tryk i værktøjer, jamen, så vil man kunne modvirke påklæbning. Det gør jo så også, at kræfterne bliver mindre end i brugen af værktøjer, og det vil sige igen, så kan vi øge produktivitet. Så det er et meget produktivitetsforbedrende legeringselement. Ja. Ja, det er jo rart. Det har jo analoge egenskaber med niobium, som man sætter ofte om vanadium og niobium i flæk. Ja. Niob er som regel bare lidt sværere at håndtere. Ja. Men jeg kan huske, det er meget stabilt i pris. At sådan en kombinationskarbid af niob og vanadium, det havde nogle ret gode egenskaber. Ja. Jamen det er rigtigt, det giver ekstremt høj slidstyrke. Peter, så har vi andre typer af hærdbare stål, som bliver tilsat kobber og modningshærde. Ja, det er jo en helt anden hærdemekanisme, ikke? I stedet for at danne den her hårde struktur, som hedder martensit, så kan vi jo forstyrre gitteret på en anden måde, nemlig ved at lave typisk semikoherente udskillelser, altså nogen, der næsten passer, men så passer de ikke alligevel helt i gitteret, og så spænder de gitteret op, og så får man den effekt, at det er i vejen for, at deformationen, som sker ved sådan nogle glidemekanismer inde i gitteret, at det kan ske. Og hvis vi kan gøre et materiale udeformerbart, så kalder vi det jo hårdt. Og det er det, man udnytter, når man gør det, ikke? Og jeg vil jo sige, jeg har set en tendens i mange år til, at modningshærdende stål, de bliver mere og mere almindelige. Fordi det er en blid måde at hærde på.
Du kommer med i en opløsningstilstand, så bearbejder det ud, du vil have, og så bager du det ligesom, lidt ligesom trylledej, og så giver du sådan en passende varmebehandling der, og så bliver det hårdt, og så har vi lavet et værktøj, eller en hårdt belastet maskindel, som har også nogle rigtig fornuftige egenskaber. Ja. Og inden for rustfri, der bruger man jo også pH-stål. Altså... Ja, precipitation hardening. Yes. Ja, det er sådan nogle som 17,4 pH og 18,8 pH. Og nogle dage er der også kommet nogle forskellige værktøjsstålstyper og sådan noget, som Udehops Corax og sådan noget, som lige præcis er udskillelseshærdende stål. Altså det bliver mere og mere populært. Peter, lige om lidt, så vil jeg godt snakke om den nye dreng i klassen, som jeg tænker er nitrogen. Men jeg vil lige høre, er der noget, vi har glemt, som absolut skal med? Altså, der er jo sådan noget, som rigtig mange maskindele er lavet af indsætningsstål. Man tager et stål, som i grundlæggende er hærdbart, men som har et lavt kulstofindhold. Så giver man en varmebehandling i en aktiv kulatmosfære, putter kulstof ind i overfladen, køler det hele ned, så man får en god styrke i kernen, og så får man en hård skal på ydersiden, som kan bære et højt fladetryk. Og det er jo for eksempel utroligt vigtigt, hvis man skal fremstille et gearhjul eller andre ting, som er hårdt belastet. Og jeg vil sige, inden for varmebehandling, jamen, så den største tonnage, det er nok i virkeligheden fremstilling af ting i indsætningsstål. Det skal man lige huske. Og der er tricket jo typisk, at vi øger kulstofindholdet, til vi får en optimal martensit. Og for et kulstofstål, der hedder optimal martensit, det hedder lige omkring 0,7% kulstof. Så hvis vi kan lave en hårdflade, som har lige omkring 0,7% kulstof, så får vi en optimal martensit. Ja, så lige under teknisk. Ja, så det der jeg kan huske, Google sagde, at hvis man skulle lave sådan en rigtig god kniv, der kunne holde skæret, så skulle man finde sådan en havtand ude bag ved bundens lade, og så smide kniv ud af det. Det er C75, altså sådan noget kulstofstål, ikke? Og når man er færdig med at smide det, jamen, så er man fjernet en lille smule kulstof, og så ligger den helt perfekt. Okay. Fantastisk. Nå, skal vi ikke hoppe til nitrogen? Nitrogen? Ja, fordi du har vel også i hærderiverdenen, der har man jo også brugt nitrering og karbonitrering, nitrokarburering hedder det. Ja, og alle de der begreber, de kører rundt oven i hinanden. Så hvis vi tager den lige fra en ende af, karbonitrering, det er sådan set indsætning med kulstof, men typisk på et stål, som ikke har god nok hærdbarhed. Den klarer vi så lige ved at putte kvælstof med ind. Kvælstof øger hærdbarheden ganske seriøst af stålet. Så den del af stålet, hvor kvælstoffen går ind i, og vi har øget kulstofindholdet, den kan hærde. Og det kan man da gøre så meget, at man øger hærdbarheden så meget, at hvis man lige rammer det rigtige temperaturinterval, jamen så kan man gøre det, at den kun afsniserer i overfladen. På den måde kan man lave en martensithærdning med meget små målerformænd. Og det er karbonitrering. Det er altså en hærdning, hvor man udnytter kvælstoffet, øger hærdbarheden. Så er der ren nitrering. Der putter man kvælstof ind i overfladen. Kvælstoffen ryger ind og sætter sig på mange af de pladser, hvor kulstoffet vil have sat sig. Det ødelægger så, eller forstyrrer de her slipsystemer, og det giver en hårdhedsforøgelse, og samtidig kvælstoffen binder sig både til jernet og andre legeringselementer, heriblandt selvfølgelig grå, og lave nitrider, som er hårde, skiller ud i overfladen, laget, og stikker sig på overfladen. Så nitrering, det giver, især hvis stålet er designet til, det giver det rigtig stor hårdhedsøgning, og kan bruges det rigtig meget. Og så er der, som at sige, den hurtigt voksende, det hedder nitrokarburering. På engelsk ferritic nitrocarburizing, eller meget ofte bare kaldt FNC, som er en nitrering, hvor man sigter efter at danne en bestemt slags nitrid på overfladen, nemlig epsilonnitrid.
som har nogle gode mekaniske egenskaber. Det har en god tæthed, det har en god hårdhed, det har en ikke ringe sejhed. Og det gør, at det kan tåle nogle store påvirkninger. Og så når et lag nitrid på overfladen, jamen det er jo grundlæggende et stykke keramik, som vi har fået dannet på overfladen, som så forhindrer metalbindinger ind i stålet, og giver rigtig gode tribologiske, altså slidmæssige egenskaber. Og især virker imod klæbende slid, altså adhæsivt slid. Så derfor så bruger man rigtig meget og nitrokomparere på rigtig mange emner nu om dagen. Og så kombinerer man det nogle gange endda med en oxidering til sidst, og så får du sådan en flot sort overflade. Det kan blive sådan en helt blank sort, og faktisk æstetisk meget tilfredsstillende at kigge på. Så man kan få sådan en rigtig flot overflade. Og det smarte ved at lave en oxid på overfladen, det er også, jamen en oxid, den vil jo ikke have nogen tendens til at oxidere, for det er den jo allerede. Og så har man også fået en korrosionsbeskyttelse, fordi jamen, hvis der kommer et lille aggressivt iltmolekyl og tænker, at jeg skal lave noget korrosion her i omegnen her, så møder den der, jamen her der er der korroderet, det er der ikke meget sjovt mere, så må den jo finde et andet sted at lave ballade. Og så kan det jo på den måde ligesom forhindre korrosionen. Så man kan få rigtig gode korrosionsegenskaber af sådan en overflade, som er lukket først med et lag epsilonnitrid, og så en gang et jernoxid på overfladen. Så det er sådan nitrokomparering. Og alle processer bruges i stor stil. Men jeg vil sige, den der vokser hurtigst, det er nitrokomparering. Ofte kombineret med den her efteroxidering. Ja. Men så sidder du jo nu et nyt sted, og det er jo afslørende, at man kan se om bagved dig, der står der Expedite. Ja. Ja. Fordi du arbejder jo så i dag med at nitrogenindsætte austenit, primært austenitiske materialer. Ja, altså i hvert fald rustbestandige materialer. Sætter vi kulstof og kvælstof ind i. Det er sådan set en kombinationsproces, hvor vi gør det. Og men det der er ved det, det er, at jamen, altså, tilbage i 80'erne, så opdagede man, når man nu arbejdede med varme og rustfri stål, som man for eksempel gør i atomkraftværker. Nogle gange så fik man en mærkelig overflade, som var meget hård. Når man målte på den, så var den stadigvæk austenitisk. Så først så kaldte man det S-phase. Jeg ved ikke, hvad S står for, men måske var det bare strange eller et eller andet. Men det viste sig, at det var en austenitisk struktur, men den var ekspanderet lidt, altså den var udvidet lidt. Og grunden til, at den var udvidet, det var, at man havde fyldt alle mellemrummene op med kulstofatomer inde i. Og de fylder os også en lille bit smule, og det gjorde så, at hele gitteret blev spændt op, og så fik man igen den her effekt af, at slipsystemerne bliver sat ud af kraft, og materialet bliver hårdt, og det viste sig jo, at det havde en hel masse andre spændende egenskaber, og korrosionsbestandigheden blev bedre, og spændingstilstanden der kom trykspændinger i det her overfladelag, så forhindrede udbredelse af udmattelsesrevner. Så man fik en helt del fordel ud af det her. Det blev så til en hel række forskellige processer, og en af dem er så blevet udviklet her i Danmark, og det er Expedite, eller Expedite, eller hvad man skulle kalde det, som man så som man så stiller. Det her, det man kan sige, det i forhold til det gamle hærderi, som jeg var i mange år i, det var meget større. Men det her, det når utrolig meget videre ud. Altså, vi får stumper fra hele verden til de mest interessante anvendelser. Lige fra de bitteste små urdele til dele til store ventiler og brodele og sådan noget, hvor man gerne vil have den her hårde overflade, som kan tåle et højt fladetryk og forhindre slid og nedbrydning af overfladen.
Så det er faktisk utroligt spændende at være med til at ligesom drive den her udvikling. Fordi det er stadig noget, der kun er sin vort. Så ja. Så kan det gå. Hvis vi så skal sådan over i relatere det til noget, som folk de kan kende i hverdagen. Har du så hærdet nogle ting, som gør, at folk de har nogle fantastiske oplevelser? Eller at de bare kan få nogle oplevelser i det hele taget? Jamen, det interessante ved det er, at alting involverer varmebehandling. Folk de tænker bare ikke over det. Altså, hvis du tænder for lyset på dit natbord, jamen, eller på din stikkontakt, jamen, så sidder der en fjeder inde i, som er varmebehandling, så den kan klikke rundt, og der sidder en fjeder inde i, som holder fast på ledningen, så den ikke sidder og gnister, når den er spændt fast. Og i øvrigt så er hele kontakten lavet i en plastform, som er varmebehandlet, så du kan fremstille i 100.000 af kontakter og sådan noget. Og når du så slår dynen til side, jamen så tænker du ikke over det, at hver eneste stump i den maskine, som vævede og spandt alt det der stof, der er i kludevåret, det er varmebehandlet. For ellers vil det ikke holde en brøkdel af den tid, der skal til for at kunne fremstille tekstiler industrielt. Og så kan du daffe ud på badeværelset og tænke over, hvordan må de varmebehandlede den form, som toiletsædet den var fremstillet af, fordi jamen, det er jo et stykke sejhærdningsstål, som er blevet i træer. For det er den måde, man laver sådan en form til at støbe det. Og så når du så fat i dit vandhæne, jamen, så er det jo lavet typisk i varmpresset messing, som er fremstillet i et stykke varmearbejdsstål, som er blevet varmebehandlet, så man kan presse de her messing op i facon ved en høj temperatur. Og så videre, og så videre, og så videre. Indtil du kommer til brødkniven, der skal skære rundstykket, jamen, så er den jo hærdet, så ellers vil den ikke kunne holde skæret. Så det varmebehandling, det griber ind i alt, hvad vi har fat i dagens løb. Og det er lige fra kirurgiske og rumraketter og til biler og cykler og alle sådan nogle ting. Det cykelstel er også varmebehandlet for at få den styrke, det skal have. Og ja, det hele. Et stykke ledning, det er trukket i en træksten med en varmebehandlet maskine, og så er det belagt med plastik i en dyse i en ekstrudermaskine, hvor snækken er fremstillet sandsynligvis af hejsbilstål, og den cylinder, hvor den kører i, er lavet af varmearbejdsstål, som er gasnitræren, og så videre, og så videre. Det hele er varmebehandlet på den ene måde, den anden måde, eller den tredje måde. Og der er jo en kæmpe udfordring i at have overblikket over alle de her forskellige materialer og vælge rigtigt tit. Og det er jo sjovt at kunne være med til. Jeg har været med til at lave mange spændende ting. Også ting, som man ikke kan snakke om. Men sådan kan det gå. Men rigtig mange spændende ting, også som vedrører folks helt almindelige hverdag. Og ting, som er sådan helt eksotiske, som dimster, der kan sidde på en rover og køre rundt på Mars og sådan nogle ting. Varmebehandling kan føre til rigtig mange ting. Fantastisk. Det var der, jeg gerne ville hen. Det var en super appetitvækker. Jeg ved, at vi kunne godt blive ved lang tid nu, men jeg tror, vi bliver nødt til at stoppe her. Jo. Jeg har nydt vores snak. Ja, vi kom jo lidt ind på min egen hjemmebane med designe legeringer, fordi det er jo det, jeg selv har arbejdet med, så det blev en lille smule mere nørdet end mange af de andre afsnit, men
Jeg vidste også godt, at du var frisk på at blive udfordret lidt med at gå i dybden. Så tak for, at du tog imod og hoppede med. Ja. Jeg plejer at sige, at det er få mennesker, der har sådan en overblik, at de kan sige, at vi skal bruge en legering, der kan de her ting, og så laver vi en legering til det. Der er en vis degree of trial and error. Og jeg er meget spændt på, hvad der sker med det her AI, fordi der kan det være, at vi når frem til, at man siger, at vi skal bruge de her egenskaber, hvorefter den kigger ind i sig selv, og så siger den, jamen, så skal du have en legering, der er den her sammensætning. Det kunne jeg godt forestille mig, at vi nåede frem til på en ikke så lang horisont. Og det bliver en helt ny måde at se på det på. Ja, og du skal processe den på den her måde, og du skal varmebehandle den sådan her. Ja, det kan jo være. Ja. Det kan være, det tager noget fornøjelse. Ja. Jamen, så er der ikke så meget brug for os. Ja. Der finder vi noget andet. Ja, der skal stadigvæk være nogen, der kommer data ind i AI, for det virker. Ja. Indtil den bliver så dygtig, den selv kan finde på dem. Ja, det er jo lige det. Så kan det være, at vi er helt lige meget. Ja. Nå, Peter, lad os runde af her. Ja, jeg siger Tusind tak for snakken. Ja. Kan du komme godt videre? Ja, det kan jeg tro. Det er godt. Vi ses. Hej. Hej.